Do not try what you're about to see at home. We consult with experts, we take every precaution, and we have years of experience in dangerous situations. Hey du, jeg tror sgu ikke godt, du vil løfte den der. Det kan jeg da i hvert fald. Pis. Det kan jeg sgu ikke. Nå, det var ikke så godt. Ja, det var også lidt svært en gang imellem. Hold den her pille, og jeg kan love for, at du bliver stærk igen. Så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. En cykel larmer ikke. Den bruger... Synes du også, det er lidt hårdt at cykle en gang imellem? Med den her pille her, ikke? Så klarer du dig. En cykel oser ikke som andre oliesvin. Jeg er så glad for. Jeg tror, det er en overdosis.